Hej, hold os om gang. Jeg kan ikke se din forlygte. I can't see your front light. You have to lights on your bike. Okay? I have a light in the back, but I don't know if it works. Hey. If you're lucky day, because we have the lights today. Ah, You can super. set the bike on and not go. Hej. Hold os om gang. Jeg kan ikke se din lygte cykel. Hold at komme op på fortorven her. Hvad med bagpå? Det er heller ikke så godt. Du sigtede foretrædelse af færdselsloven ved at cykle uden lygter i lygtetændingstiden. Ja. Jeg er ikke pligt til at udtale dig, men jeg skal spørge dig, om du kan erkende, at du cykler uden lys på. Det eneste positive ting, der er ved det her i dag, det er, at vi står hernede i dag med Rådet for Sikker Trafik. Og det betyder faktisk, at du ikke... Ja, men så skal du ikke trække videre. Så kan du komme videre med det samme.